Det er for rest. Den mærkelige dreng. Ja, jeg er for rest. Det her, det laver vi ligesom, når jeg er på Brande Højskole, ikke? Fordi vi er ligesom ikke et liv her, ikke? Altså, jeg er lige blevet bagstiv, altså, noget fra i går af. Jeg er fire. De siger, det er længe siden, det mor sig. Det her, jeg prøver at lave nogle blade kokain ud af det her. Fordi jeg har ikke noget at lave. Enten kan jeg slå mig selv ihjel med en eller anden kniver, der kan lave det her. Sådan er det bare. Det er samme som jeg er det sted. Ej, det er så ikke så at grine. Det er overhovedet ikke sjovt. Det er ret svært at arbejde, det her. Jeg synes bare, det er noget Nå. Hvor længe har du arbejdet med det der? 5 år, er det sådan noget lignende, ikke? Men 5 år med at hakke det der ud? Du har 5 års løn for at have fået den endnu. Så står der på kontrakten, jeg skal hver måned. Ja, du får, når det går i seng. I seng? Ja, perfekt. Nej, fordi der er du kommer for meget absent. Skal jeg ikke bare sige det sådan? Nej, russisk vodka! Er det ikke hårdt, der er det? Jeg kan kun tequila. Det hører ikke. Det er cola. Det er det farlige cola. Det er nej, noget sukker. Hvis jeg klipper den her til, forresten, hvad sådan bliver? Hvad? Jeg klipper alt det der grønne noget væk. Og sætter noget hvidt ind. Og jeg viser lærerne det. Det må jo da være. De kan bare tage noget rygprøve på mig. Jeg er clean, som jeg overhovedet kan være. Og når du har sagt til mig, og Birgitte kigger der dybt i øjnene, så kan du ligesom se, det er en flaske jordbærkød, du fyrer af. Så det er jeg faktisk ligeglad med. Og den anden ting, det kunne sagtens være flormelis eller sukker. Altså, ja, det der kunne være flormelis eller sukker, altså hvis du farvede det om. Eller farvede det om. Nu kan du bare snifte det der. Det kan jeg faktisk godt. Har jeg flere plader? Nu er den snart parat, den her. Så skal du bare have den, jo. Piger, så er jeres kog snart klar. Men jeg skal lige have 500 kroner for at lave det her. Det er altså noget hårdt arbejde i hvert fald. Det er kun en professionel, der skal finde ud af at lave det her. Er I klar over det? Altså, er du klar over, hvor lang tid det tager for alle de der knopper ud? Du har brugt vaskekort. Ja, det er vaskekort. Jeg har ligesom ikke lige punkt på mig. Den ligger ligesom på værelset, ikke? Altså. Med ulåser. Nej, men der er ikke låst her. Det er ikke knækket uden, ja. Så er der hun til ulåser. Ej, det ikke. Jeg skal lige hente som papir. Vi har ikke noget liv. Jeg ved det godt. Yes, jeg ved godt, vi ikke kan noget liv, men sådan er det. Salam alaikum. Maja haftemasta, min familj. Maja haftemasta. Jeg haftemasta. Maja haftemasta. Maja solgtmasta. Hvad fuck siger du? Hvad? Hvad fuck siger du? Jeg snakker bare søvne, kunne ikke se det? Ja, altså, jeg kan ligesom sove med åbne øjne. Hvis jeg sidder på min gamle arbejdsplads, du kan sove med åbne øjne for resten. Når du sidder på en stol, der ikke laver noget, så er dine øjne sådan her. Hallo, du skal til at tage det der. Ja. Det skal i munden. Det er sådan, man er så tyk. Altså, ja, det er ret med det der. Det er ret med så. Nå. Lad os se, hvor lang tid det tager den her gang. 5 år. Start med det her. Ja. Jeg er ikke klar helt uden af den i krig. Man har bare ikke noget liv på den her skole. Nej, lige præcis. Man skal jo lave et eller andet for tid til god. Ja. Sådan. Så jeg ved, hvis der er måske komme lige nu, hvis jeg er for rest, hvad laver. Ja. Nå. Ja, hvad laver du? Ikke noget. Sådan noget, bare for en det her. Og jeg har ikke noget lige, hvor jeg prøver at lave noget hjemmelavet kode. Er det ikke i orden, Thomas? Jo, for resten. Hallo, jeg har filter på værelsen. Jeg prøver at proppe det til lidt lort ud. Skal vi prøve at ryge smøger, det der? Men det er det, jeg siger. Jeg har filter på værelset. Hvordan laver man nikotin?
spørgsmål. Ja. Forresten, Det må du tænke hvor dig dum til. må du være? Og hvorfor spørger man det? Vi spørger bare, hvor dum må du være? Han må være lige så dum, som han er pørk. Nej, jeg er dansk perker. Ja, han er dansk Det perker. første er dansk perker. Det andet, vi har ikke noget liv på den her skole. Nej. Og hvad er inden For det tredje tager der ting her. I snæret. Ikke nu. Ikke med dig. Jeg skal have noget mere at drikke, for jeg kan snæve med dig. Tak. Jeg var kun med jyder. Vi kan godt sige så meget. Jeg snæver dig den dag, de laver body tequila på Natasha. Jeg har ikke lavet både tequila før. Nej, lige præcis. Først citronen. Jo. Nej. Jo, citron på Nej. patterne. Du Citron har... på munden. Jo, så er der citron på patterne. Citron i munden. Og så er først citron, drinken, og så... Nej. Nej, Salten. hallo, skal jeg fortælle dig, hvordan det er? Du har glasset stående her. Mellem brysterne, ikke også? Ja, og på brysterne er der salt. Nej, hold lige kæft, og så er du salt her, og hun har citron i munden. Ja, lige stort sagde. Nej, du sagde, hun også har citron på brysterne, det har hun ikke. Ja, men salt på brysterne. Retter også til sidst og salt. Typisk Københavner. Du skal bo i København snart. Ja. Så. Hvad siger du? Det er ikke sikkert, at Sara, hun har råd til at bo der. Sammen med mig alligevel. Så lad bare til København. Altså, jeg vil sige det, tror jeg, Sara, så du ved. Hun har altså ikke så meget råd for, hun har sin uddannelse færdig, for det er der, jeg tjener på det, ikke? Og hvis kæresten også skal bo til den tid, så er der ikke så meget for. Jeg skal aldrig nogensinde bo sammen med både Patrick og Sara. Nej. Nej, så... Skal vi ikke bare sige sådan, at de bliver aldrig gift? Eller skal vi bare sige... Jo, om 10 år, så vil Patrick godt giftes. Ja, siger de, men hvor mange gange har man ikke en stor drøm, og de går fra hinanden. Og så... Og snart færdig med det grønne coke, ja. Ja. Hvis du gerne vil bruge at ryge det. Ja, selvfølgelig. Så hvis du vil prøve at rydde det. Sådan er ikke så lidt. Ja, klokken nu, hvor vi har brugt os lidt. Den er 17 over 10. Allerede? Mm. Det er meget hurtigt. Forresten, hvor længe har du egentlig været dum? Jeg er ikke dum. Du var grundlaget København 1832. Det ved du ikke engang selv forresten. Jo. Okay, så svar. Absalon. Hvem var hans bedste ven eller kongen? Det var Valdemar. Hvor var den første konge boede? Hvem har bygget det ud af det, hvad fanden er det, Jeg er ikke engang sikker på, at du selv ved det, så det vil jeg Hvem ikke har- svare på. Hvem har tegnet tegningen til børsen? Ja, det ved jeg godt. Hvem? Og skulle jeg sige det for at vide det ikke Christian engang selv. Stine. Hvad? Det er Christian Stine. Ja, det ved jeg godt. Hvor boede den første konge forresten? Ja, øjeblik. Hvem grundlagde Jo, hvad var Jylland lidt? Nej, Carsten lidt. Øjeblik. Fy, hvad hed landet i gamle dage? Fy. Hvad hedder landet i gamle dage? Fyn. Ja. Hvad for et land hed Fyn i gamle dage? Hed det Danmark? Hed det Odense? Hed det... Jo, fordi der var 3 lande. Sjælland, det var et land for sig selv, som havde sin konge i gamle dage. Jo, det er rigtigt. I gamle dage, det var det Jylland, der var Danmark. Fyn, det var et land for sig selv. Sjælland, det var et land for sig selv. Det er sgu rigtigt. Hvad skal jeg sige det, hvis du ikke tror på mig? Vi skal ryge. Det er rigtigt. Jo, der er tydeligt selv sagt. Hun sagde, der var 3 lande i gamle dage. Hun sagde, Jylland, det var et land for sig selv, og det var Danmark. Fyn, det var et land for sig selv. Og Sjælland var... Jo, hvad er det tydeligt? Hun har selv sagt... Jeg ved nu ikke en skid. Der er jo så ikke mytologi. Hun sagde selv mytologi. Jeg er ikke unormalt, så sig det, der er unormalt, for hun har selv sagt det. Jeg fik ikke at vide, hvor boede den første konge. Hvad? Hvor boede den første Jeg konge? er kortest hukommelsesdag. Og sluk det der kamera. Jeg ved ikke, jeg tror. Jeg ryger ikke. Hvor? Jeg ryger ikke. Hvor var den første konge? Ja. Sluk det der. Sluk det der. Hvor var den første konge forresten? Jeg må ikke starte med fremme mennesker.
Ej, jeg har haft det så! Jeg er med dig, hvor politiet får ulovligt kage. Og se. Jeg vil hive af skideskæg. Jeg sluk det lige, Jesper. Det er skideskæg! Jeg er skideskæg. Så er jeg skideskæg. Jeg sluk det lige, Jesper. Jesper må lige se det. Jesper, kan du ikke starte forfra, når vi kommer ind? Så det bare trykke pause. Jo, men så kan faktisk ikke se det. Men vi er heller ikke langt fra færdige.